Palmer, det er bare altså fantastisk, fordi at, de er grønne sommer og vinter. Og jeg synes, at det ser skide godt ud, når der er lys nedefra og op efter. Når der er så blevet helt mørkt, så ligger der sne og grønne palmer, og så er der lys, ligesom man har i Florida. Sådan at det ser rigtig fedt ud, rigtig hyggeligt. Altså i Danmark er vi jo vildt med at hygge os om vinteren og om sommeren og sådan noget der. Jeg har faktisk adskillige naboer, der har kommenteret, at jamen, gror det ikke også om vinteren? Ja, det tror jeg sgu ikke, de gør, siger så. Men jo, det mener jeg altså, de gør. Så nu har jeg så selv været ude og holde øje, og jeg må faktisk tilstå, de gror også om vinteren, men dog ikke, når der fryser 20 grader. Her har vi en palme, den blev plantet i 2002, så det vil sige, at den er 7 år gammel. Og den er efterhånden oppe i noget, der ligner 4 meters højde. Og den var ikke større end sådan en 75 cm, dengang jeg plantede den i 2002. Så tog jeg så og købte 5 palmer. Og det her, det var sådan den ene af de 5, der blev sat der. Det er nok en af de største palmer i Danmark, som er plantet i det her årtusinde. Og min kone, hun vil snakke om, at man skal fælde nogle af palmerne, fordi de fylder for meget. Og det får hun selvfølgelig ikke lov til. Hvis man skal snakke lidt mere om klima, så kan man så sige, at vi er i slutningen af en varmeperiode. Det vil sige, at vi er faktisk foran en isvinter. Så hvis man kunne tænke sig at have palmer i Danmark, så synes jeg, at man skulle tage for det gjort. Fordi at om 5.000 år kan det være, at vi igen har en istid. Så vi har nogle 100 år her, hvor vi kan nyde dejlige sydlandske palmer i Danmark. Den, der blev plantet i 2004, den var en lille smule højere end den anden. Men jeg har været så snu, at jeg har plantet den over. Der ligger sådan en centralvarmeledning 1 meter nede i jorden til at varme det der baghus op med. Så den plantede lige ovenover det. Det vil sige, rødderne